Vi har 3 kampe tilbage af sæsonen, og på mandag der venter Nykøbing på hjemmebane. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Og det bliver en spændende kamp, tror jeg. For det første har vi lige trænet her, sidste træning inden kampen. Og vi ser ud til at være rigtig, rigtig skarpe. Og der var meget, meget, meget stor tænding på træningen i dag, så de virker meget klar til kampen. Og vi skal ind og møde et hold, som jeg er ikke helt sikker på det tal, men jeg tror, at de ligger en 3-4 stykker i at score point her i den her halvsæson her i Nykøbing. Så et hold, som virkelig har fundet melodien og fundet ud af, at der skal arbejdes hårdere og fået en forstærkning i pejlup, som har fået holdet til at hænge sammen. Og især når den centrale midt er rigtig, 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 rigtig gode. Så det skal vi kunne matche det ind over midten. Men jeg tror, det bliver en spændende kamp og en god fodboldkamp. Og hvad tror du, at Nykøbing kommer med rent spillemæssigt, som I skal være klar på? Jamen som sagt, det er en over deres midte. Det centrale derinde, der er de blevet rigtig, rigtig stærke og fået deres organisation er blevet meget bedre også. Så det er det, vi skal forberede os på. Kommer vi ligesom i sidste kamp til at se en masse nye spillere på banen? Nok ikke i samme omfang. Og vi har også lidt småskavanker hister her. Både Lasse Hansen er ude med karantæne, og Lars Brygger sidder også udenfor i morgen. Så vi skal lave lidt op foran. Men det har vi sådan til styr på. Men der bliver ikke den samme rotation, som det var i forrige kamp. Nej. Men du regner med, at det bliver til 3 point mere? Det håber jeg meget på, men igen, så skal vi arbejde hårdere end Nykøbing, så er der gode mulighed. I har 3 runder tilbage af den her sæson, og i morgen der møder I Nykøbing på hjemmebane. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Jeg tror, at det bliver en meget tæt kamp. Nykøbing de har haft det godt, en god halv sæson, synes jeg, i slutningen. De har vundet 3 eller 4 kampe i streg nu, så det kan godt blive en lidt svær kamp. Og nu har du fået masser af spilletid her i de sidste 2 kampe. Regner du med at få noget spilletid igen i morgen? Ja, det gør jeg helt sikkert. Vi er rykket op, og vi har slået vores rekord, så jeg regner med at få spilletid i morgen. Og hvad betyder det for en spiller som dig, som ikke har fået så meget spilletid her i de meget tætte kampe her i oprykningskampen? Og nu er I så rykket op, og du får en masse spilletid. Hvad betyder det? Jamen, det betyder rigtig meget for mig, fordi nu kan jeg begynde at vise mig lidt frem, og der ligger ikke lige det samme pres på mig, som der ville gøre, hvis nu vi ikke var rykket op. Og så kan jeg blive lidt mere klar til næste sæson, hvor vi skal spille første division. Og lige præcis næste sæson, hvordan ser du chancerne for en god sæson i første division med det hold, I har nu? Jamen, jeg synes, vi har et rigtig godt hold, og vi har rimelig gode chancer for at ende rimelig godt i første division. Det vil jeg sige. Og tror du, det bliver til endnu en sejr i morgen? Ja, det tror jeg helt sikkert. Vi skal have nummer 21.